Velkommen til fredagsfisk her på YouTube Fiskeri TV. En af de ting, der har været interessant at høre om her i de sidste par uger, det har været nybygninger. Nybygninger er noget, som danske fiskere gør en hel del i øjeblikket. Her bag ved mig ligger der ikke en nybygning, men et nyt fartøj, der er indflaget til dansk fiskeri. HM22 kommer fra Sverige og er blevet indflaget. Men der er også nybygninger på vej. Tidligere i dag i Hanstholm mødte jeg L47, som er en nybygning, der er kommet til Hanstholm. Og for nylig i Thyborøn, der var der tale om 5 nybygninger, som er på vej. Udover de nybygninger, jeg lige har nævnt, så er der også en anden nybygning på vej. HM379 Lingbank er på vej. Den er forsinket, og det er der rigtig mange fartøjer, der er. Men heldigvis, så er de stort set alle sammen forsinket. Men det er selvfølgelig et problem for de fiskere, der kommer til at mangle et fartøj. Måske op til et halvt år, eller mere endda. Fordi de har nogle kvoter, de skal fiske på. Og de regler, der er, så er det ikke altid muligt at beholde kvoterne-rettighederne. Så det er jo noget af det, som der også blev nævnt på Thyborøn Havns Fiskeriforeningens generalforsamling, og som man må kigge på. Her bag ved mig ser I det anlæg, som bliver brugt til at losse fisken her i Hanstholm. Vel at mærke industrifisken. Industrifisken er en af de fisk, som er i fare i forbindelse med Brexit, fordi meget af den bliver fanget på Doggerbanke og i britisk farvand. Og de sidste par dage har vist, at der er stor uenighed i Storbritannien omkring, hvordan man skal tolke Brexit. Theresa May har på et tidspunkt sagt, Brexit means Brexit. Og det betyder, at hun holder fast i, selvom hun var en af dem, der stemte for, at man skulle blive i EU, så holder hun fast i, at Brexit stadigvæk er der. Forleden dag lavede hun så sin aftale frem til afstemning. En afstemning, som hun tabte, dog ikke lige så stort, som hun gjorde i januar måned, men stadigvæk et nederlag. Og det var en aftale, som indebar nogle enkelte ændringer omkring blandt andet backstop, altså aftalen omkring Irland og Nordirland og grænsedragningen. Dagen efter var det så en ny afstemning. Det var en afstemning, om man ville have en Brexit uden en aftale eller med en aftale. Altså en hård Brexit eller en blød Brexit. Og her stemte et flertal for, at man gerne vil have en blød Brexit, altså en aftale med EU. Og torsdag aften var der så endnu en afstemning. Den sidste afstemning i rækken af afstemninger i den uge. Og den afstemning var måske mest begrundet i, at tiden frem til 29. marts er ganske begrænset. Og det betyder, at man ikke nødvendigvis kan nå at få en aftale på plads, fordi det er jo en ny aftale, som man gerne vil have. Derfor så har man nu bedt EU, eller man beder EU om at få en forlængelse af tidsfristen for, hvornår at Storbritannien og EU skal have en aftale på plads omkring at forlade EU. Det er det, man kalder kaos. Det er noget værre roderi, at britterne simpelthen ikke kan finde ud af at få lavet en aftale. Dengang vi i Danmark stemte om aftaler, der satte man sig ned og lavede kompromiser på tværs af partierne, på tværs af partiskel. Og det betød, at man fik et dansk kompromis. Et dansk kompromis, som alle kunne stå bag. Men åbenbart i Storbritannien, der er ikke tradition for kompromiser. Og derfor så er vi nu ude i en situation, hvor vi ikke blev meget klogere af de 3 dages afstemninger. Tværtimod, det er faktisk blevet næsten mere kaotisk, for tiden løber, og tiden løber stærkt lige nu. Og så skal vi også lige have en historie med fra det store hav. I den forløbende uge er der fanget en 6-gællet haj. Det er dermed konstateret, at der er 14 arter af hajer i Danmark. Men det glædelige er jo, at den kan æde både sæler og marsvin. Og det er jo selvfølgelig et af de problemer, som fiskerne døjer med. Så flere af de 6-gællede hajer i danske farvande, så får vi i hvert fald en hjælp til det problem, som ingen politikere hidtil har vil løse. Så den 14. art, 6-gællede haj, den er rigtig hjertelig velkommen i dansk farvand. Og så er der lige en ting mere, som jeg vil have med her i fredagsfisk. I den forløbende uge i Storbritannien har der været andre ting på dagsordenen. Og det handler ikke om Brexit. Bare roligt. Det handler om discard af torsk. Organisationen Our Fish påstår, at de britiske fiskere har discardet 7.500 tons torsk i Nordsøen fra januar til midt i november. Og da de har fanget 22.000 tons, ja, så har de jo i alt haft 29.000 tons op på dækket. Man kan undre sig lidt over, at man selvfølgelig i en lang periode ikke fanger noget discardfisk. Det er næsten umuligt ikke at fange discardfisk. Men alligevel, så kan man jo også undre sig over, at man pludselig får hævet et tal op på 7.500 tons fra organisationen Our Fish. Our Fish, som er en grøn organisation, som kæmper imod fiskeriet. Og nogle gange, så kunne det godt være, at man kunne håbe på lidt mere seriøsitet i de her debatter. Fordi hvor kommer de 7.500 tons fra? Nogle gange kan det godt være svært med tal, fordi fisk er, som fisk er, de svømmer, og det vil sige, at de bevæger sig rundt. Og man kan også fange torsk,
Hvis man for eksempel, som jeg hørte her i dag i Hanstholm, fisker med kroge, så var der en, der havde fanget 2.000 kilo torsk på en dag, altså 2 tons. Til gengæld, ham der havde sat garn ved siden af, han havde fanget 2 torsk. Og sådan kan verden jo være så forskellig og vidunderlig også, at det her med fiskeri, det er ikke bare et spørgsmål om, at man sejler ud, fanger fisken, kommer hjem med den. Det er et spørgsmål om, at man skal ud og finde fisken. Og nogle gange, så har man lykke. Og noget af det, som også er med til historien om fiskeriet lige nu, det er faktisk, at der mangler fisk. Hvis man kigger sådan hele vejen op langs med kysten her i Jylland, så er der omkring 20-25 mil ud for at fange fisk. Der bliver færre og færre fisk kystnært. Og det er selvfølgelig en udfordring. Men det er også en udfordring, når de større fartøjer, der sejler længere og længere væk for at fange fisken, de også oplever, at der bliver færre og færre fisk. Det er i hvert fald en opgave at finde ud af, hvorfor fisken forsvinder. Er det klima? Er det miljø? Eller er det nogle helt andre ting, som er årsag til det? Det er i hvert fald ikke overfiskeri, fordi overfiskeri, det handler jo om, at man sender en kæmpe enorm flåde ud. Og når jeg kigger mig rundt i de danske fiskerihavne, så er der ikke mange fiskefartøjer tilbage. Så det er i hvert fald ikke dem, der er årsag til, at fisken forsvinder. Det var alt fra fredagsfisk her, og jeg håber, at du har set med hele vejen. Jeg glæder mig over, at du kigger med. Og hvis du har lyst, så synes jeg, du skal abonnere. Hernede i hjørnet er der en lille knap, hvor der står abonner. Og i den trykker du på, og den beder dig sikkert om at logge ind. Så skal du logge ind med din Google-konto eller din Gmail-konto. Og når du har gjort det, så kan du trykke abonner. Og jeg siger tak på forhånd. Vi ses på næste fredag.